Velkommen til. Vi skal til USA i dag. Jeg håber, I kan høre mig. Der er nogen, der skrev lidt ulden og så videre. Hvis der er noget med lyden, så prøv lige at genstarte, fordi det går fint igennem her ved mig nu, kan jeg se. Det ser ikke ud til, at der er nogen, der skriver noget. Ved I hvad? Så går vi i gang. I skal med mig til det vestlige USA i dag. Det er et sted, jeg har oplevet nogle helt fantastiske rejseeventyr, og som jeg bare bliver ved og ved at vende tilbage til. Og ja, hver gang så er der nye oplevelser, der venter. Jeg vil selvfølgelig vise jer en masse gode steder her, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Men før vi går helt rigtig i gang, så får I lige lov til at hilse på mig. Mit navn er Mette Marbert Larsen, og jeg har været ansat ved FDM Travel siden 2017. Så ja, jeg har lige holdt 5 års jubilæum her den 1. oktober. Før jeg arbejdede her, der rejste jeg verden rundt, og ja, det har jeg aldrig nogensinde tænkt mig at stoppe med. Og i dag, der skal I med mig til det vestlige USA, hvor jeg har rejst meget. Og ja, jubi, verden er åben, og vi kan få lov at rejse. Man skal selvfølgelig være færdigvaccineret for at få lov til at rejse til USA, men sådan er det jo i de her dage. På billedet her, der ser I mig, som jeg ofte ser ud, når jeg er ude at rejse. Lidt beskidt, fordi jeg altid skal tæt på det hele. Altid med et kamera i hånden, og så med det her helt store rejsesmil på. Og så har jeg skrevet her, at opleve er at leve. Det er sådan en lidt udvidet version af H.C. Andersens, at rejse er at leve, for jeg synes jo faktisk, det er rigtig klogt sagt. Og min version, den har jeg så bare skrevet, fordi jeg synes, det er så vanvittigt vigtigt, at man har tid til at opleve noget, når man er afsted. Hvad har et sted at byde på, og det skal jeg også kunne huske. Hvorfor overhovedet rejse til, hvis man alligevel ikke kan huske det bagefter, fordi man bare har stresset rundt. Og ja, I er jo også på ferie, og det skal nydes. Lidt praktisk her, det er et let program. I kan forhåbentlig både se og høre mig lige nu. Jeg kigger ikke direkte i kameraet hele tiden. Jeg har to skærme her. Der er en chatfunktion, hvor I kan stille spørgsmål, og jeg holder lidt øje med den. Men egentlig så gemmer jeg alle spørgsmål til sidst. Og det må I også rigtig gerne gøre, fordi at jeg får sådan en høj lyd i øret hver gang. I er alle sammen sat på lydløs, så det er altså mig, der skal underholde jer. Før vi drager afsted, så får I lige et par facts. Vi ved FDM Travel, vi er medlem af Rejsegarantifonden, og ja, uha, det er en god ting lige nu. Pakkerejse, det er bare et nøgleord, så tager vi slæbet og får pengene tilbage til jer, hvis nu det skulle ske, at igen det der slemme corona-ord kommer på banen, og der bliver fraråd rejser enten fra Udenrigsministeriet eller fra USA's side. Og ja, det har det de sidste par år jo været det helt ekstreme eksempel på. Og der må jeg altså også bare sige, at jeg er stolt af at arbejde for et firma, der har sat vores kunders sikkerhed og velbefindende før alt andet. I kan trygt bestille pakkerejser til USA her ved os. I er dækket helt ind, som om der var ikke noget, der hed corona overhovedet. Skulle det hele lukke ned igen, jamen så i dag skulle et flyselskab gå hen og gå konkurs, så booker vi jer selvfølgelig også om til et andet, og ja, så I kan komme ud på jeres drømmerejse. Og ja, skulle det ske, og alt det her med corona, jamen så 14 dage før, så ombooker vi jer, eller I får det indbetalt tilbage. Det er jo op til jer, hvordan det skal ske, og så videre. Men det snakker vi om, hvis det sker. Men skal vi ikke gå ud fra, at det skal vi ikke snakke mere om i dag. For os så er det vigtigst bare tryghed. Og det er det jo også for jer, når I skal ud og rejse. Det er meningen, man skal nyde en rejse, og det kan I altså, når I bestiller ved os. Og ja, så skal jeg da også lige prale lidt. Vi er super stolte af, at I bliver ved med at kåre os til bedste ferierejsebureau. Det har I gjort siden 2012. Og ja, I gjorde det lige igen i onsdag, så der fik vi lov til at stå på scenen og sige tusind tak. Så tusind tak for det til jer. Jeg tjekker lige, der skal ikke være noget her. Godt. Nok om os, nok om corona. Det ord, det glemmer vi helt. Vi skal ud og rejse nu. Vi skal til et stort land, der byder på virkelig mange oplevelser, og ja, vi skal kun til det vestlige USA i dag, men vi har også kun cirka en time, så vi kommer bestemt ikke til at se det hele. Husk, at det I ser i dag, det er et forslag, det er en inspiration, og når det skal gøres til virkelighed,
jamen så gør vi det til præcis jeres rejse. Vi er alle sammen forskellige. Nogle vil have mange stops, andre vil have lange stops. Nogle er til autocamper, andre til inns. Nogle vil kombinere med andre dele af USA. Og ja, de steder, dem ved jeg også en hel masse om, har også rejst der, så der kan I bare kontakte mig for meget mere inspiration. Og nu går vi i gang, så hvis I vil have drømmene store, så gør I billedet stort nu. Hvis I savner mig en gang imellem, så tryk på escape, så er I tilbage og kan se mig. For at gøre det stort, så trykker I fra oven på det store billede på skærmikonet. Her har I et kort over ruten, vi tager, og vi lander på den her tur i San Francisco, og så laver vi en rundtur tilbage hertil. Det er simpelthen for at få det hele med, at vi tager det som rundtur her. Jeg laver også rigtig mange rejser, hvor man starter et sted og rejser hjem fra et andet, og ja, det har jeg selvfølgelig en masse tricks og idéer til. Jeg kan snakke mig totalt hæs, når jeg snakker om rejser, men der er tidsbegrænsning på her, så det her det er højdepunkter. Der er mere. På min tur rundt her, der er vi i bil og bor på både hoteller, moteller, glamping, inns. Det kunne lige så godt have været i autocamper. Der er masser af gode campingpladser i USA. Og den tur, jeg viser jer her, der vil jeg bruge omkring 26 nætter på. Det er altså, hvis alt skal med her. Og det bedste for jer lige nu, det er, I behøver sikkert huske på noget. Bare ring. Og desuden så sender jeg jer optagelsen af foredraget om nogle dage, så bare læn jer tilbage og rejse med på rejsen her. Den første etape, vi skal på, her handler det virkelig om kysten og smukke strande og hyggelige små byer. Vi kører fra San Francisco til San Diego, og der kører vi helt ude ved kysten på den smukke Highway 1. Hvis I nu bare har spurgt GPS'en på mobilen, så vil den sende jer ind på nogle kedelige motorveje. Så husk at komme ud på de her lidt sjovere veje. Og som sagt, vi starter i San Francisco, og I kender alle sammen den her bro, Golden Gate, som er et af de mange kendetegn her i byen. Og I kan se på billedet her, togene ligger rigtig, rigtig flot omkring broen, og det sker faktisk ret tæt. Og det giver nogle meget flotte, lidt dramatiske billeder. Der er flere grunde til, at vi starter her. Den første, det er retningen på Highway 1. Det er bare godt at køre fra nord til syd, så kører man altså helt langs kanten og kan hurtigt svinge ind, når man vil stoppe og nyde udsigter. Og det vil man altså virkelig, virkelig tit. Jeg har også kørt den her tur den anden vej, og jeg havde overhovedet ikke en dårlig tur. Det her det er bare lige en tand bedre. Grund nummer to, det er nul bil. Man har ikke noget at bruge den til i San Francisco. Og ja, helt ærligt, det koster et bleje at parkere her. Så vent med den til, at vi kører videre herfra. San Francisco er en by, der er let at komme rundt i. Og ja, vi kan starte med at cykle. Vi kan cykle over den her kendte bro og... Den er lang, og I tænker, uha, cykle i USA, men der er cykelsti, og det er en rigtig, rigtig flot tur. Og når man så har besejret broen, ja, så kommer man over på den anden side. Så kan man hygge sig lidt her i Sausalito, som er en hyggelig lille forstad med gallerier og caféer. Det er et godt sted lige at nyde en frokost, og en bonus det er så, at I behøver slet ikke at cykle tilbage igen. Man kan tage en lille færge, købe en cykelbillet til den, og så må cyklen også komme med. Vi kan også booke det her i forvejen, enten med cykelleje, hvor det er på helt egen hånd, eller på en rigtig god guidetur. Og nogle af de ture, hvor det kun er for voksne deltager, jamen der får man endda en dejlig lille kold øl med på turen. Og ja, så tager vi lige billeder af den her gade, den gider vi ikke rigtig at cykle på. Men San Francisco er jo bare kendt for de her meget, meget stejle gader. Især denne her, Lombard Street, det er USA's mest twistede gade, som bare snor sig nedad. Og ja, heldigvis kan vi sige, så er den da ensrettet. Til de stejle gader og til hyggen, så er det en god idé at hoppe på en sporvogn. Og ja, her kan I se, hvor sjovt jeg synes det er. Sporvognen de blev lagt til her sidst i 1800-tallet, og af de oprindelige 23 linjer, så er der nu kun tre tilbage. Men de er hyggelige at tage en tur på.
Og så kan man komme herud til det meget kendte Fisherman's Wharf, som virkelig, virkelig er et hyggeligt område, også om aftenen her. Og lige ved Fisherman's Wharf, der ligger Pier 39, der er meget mere end bare søløver, men dem er der mange af her. Men her er også shopping og gode restauranter og masser af events døgnet rundt i hele området. Man kan vælge at bo tæt på, for eksempel her i Fisherman's Wharf-området. I San Francisco, der findes der desværre rigtig mange dårlige steder, man kan bo. Vi kender dem heldigvis, men der er simpelthen områder, hvor at, jeg har hørt hoteller råde gæster til ikke at gå ud efter kl. 18. Men hey, I er på ferie, så det er vigtigt, at det er en ferie uden bekymringer. Der skal bare nydes uden at tænke på det, så dem holder vi os fra de områder. Endnu et kendt vartegn for byen, det er Alcatraz, det kendte fængsel, der ligger ude på øen i bugten. Og det påstås, at det er umuligt at flygte herfra, og som jeg har hørt det på en historie derude, der er der officielt 0, der nogensinde er flygtet derfra. Men dog er der 3 personer meldt savnet. Her kan man enten tage et minicruise omkring fængslet, eller man kan tage med på en tur indenfor. Begge dele er spændende, så det er helt op til jer og jeres interesser. Kommer man indenfor, så kan man få et kig ind i cellerne, og udefra så får man hele bugten og de flotte, flotte udsigter til Alcatraz. Og ja, som sagt, begge ture er rigtig gode. Og så skal vi vinke farvel til byen, men der tager vi lige et besøg i et af den sjove og lidt anderledes kvarter. Her der er vi i Haight-Ashbury, som er 1960'ernes hippie kvarter i San Francisco, og den har stadigvæk beholdt lidt af de her vibrationer. Og så er der rigtig mange hyggelige caféer, pladebutikker, vintage tøj, meget, meget mere. Farvel til San Francisco, og nu skal vi ned ad den kendte Highway 1. Og jeg viser jer her nogle af de her flotte og sjove ting, den er kendt for. Den starter her fra Monterey, og den by, den besøger vi lige. Det er meget vigtigt at have stop på ruten sydpå. Togen, den kan drille, og der skal også bare være tid til at opleve det og bare nyde det hele. Og selvom den egentlig ikke er mere end 800 km lang på kortet, så er der masser af steder at opleve. Den er flot og sjov, og også lidt skør nogle steder. Monterey er en gammel sardinfiskeby med et meget hyggeligt havneområde, og så er den hjem for nogle virkelig, virkelig gode hvalsafarier. Her i Monterey-bugten, der er der en stor bestand af hvaler, så her er rigtig gode chancer for nogle smukke og sjove oplevelser. Jeg griner altid lidt, når jeg ser det her billede, fordi prøv at se ham, der vender forkert på båden med ryggen til og helt afslappet. Han har bare set hvaler nok i sit liv. Det gider han ikke god tid på. Hvis I vil på hvalsafari og faktisk kigge på de her hvaler, jamen så skal I afsætte 2 nætter her. Hvalsafari, det tager cirka en halv dag, og ja, men så er der også tid til det næste, som er en af mine yndlingskøreture i området. Lige vest for Monterey, der ligger Pebble Beach og 17 Mile Drive. Og egentlig er området mest kendt for en meget, meget kendt golfklub herude, men det er også bare den flotteste køretur i virkelig, virkelig rå natur. Og ja, den er faktisk kun, surprise, 17 mil lang, så cirka 27 km. Og der er godt dyreliv på ruten. Vi så søløver og pelikaner i massevis. I får lidt mere godt og blandet fra Highway 1 med mere flot natur. Her er en idyllisk strand med et meget markant vandfald. Det hedder Magway. Det her det er i Julia Pfeiffer Burns State Park. Og det er også et rigtig godt sted, hvis man vil ud og vandre lidt på nogle flotte stier. Så alt behøver så ikke at være inde i bilen. Og husk at stoppe og holde pauser. Måske med en lille frokost med en fantastisk udsigt som her. Og så skal de lokale jo også besøges. Her på stranden tæt ved San Simeon, der bor der elefantsæler. Det hedder de på grund af, at deres næse den næsten er sådan en snabel i formen. Og I er slet ikke i tvivl om, at I er det rigtige sted. Når I nærmer jer det, så kan de høres, og de kan lugtes.
Det er deres område, det her. Man må ikke gå ned på stranden, men I ser dem alligevel ret tæt på her fra platformen. I skal selvfølgelig også besøge nogle af de sjove byer. Her er vi i Carmel, som er sådan en lille eventyrsby, hvor man virkelig let kunne forestille sig Hans og Grete bo. En lille bonusinfo, det er, at Clint Eastwood han faktisk har været borgmester her. Og ja, så skal vi da en tur til Danmark, eller Danmark, som amerikanerne de åbenbart ser os. Så her der sælges der frikadeller og æbleskiver. Og ja, jeg plejer at sige, at det er Danmark i sådan en rigtig happy Disneyland-format. Her ved Arne, der serveres der ca. 4.000 æbleskiver dagligt. Og jeg synes jo, at det her det er rent ved julekalender. Simpelthen på skiltet Home of Arne's Famous æbleskiver. I Solvejen, der kan man blive spurgt, om vi stadigvæk spiser æbleskiver til morgenmad. Og ja, der er selvfølgelig også bygget et rundetårn i Solvang, og det er jo klart. Men vi er også i USA, så selvfølgelig er der også et pizzeria i bunden af det. Og lige uden for det her lidt skøre sted, jamen så er der vinmarker en masse. Californiens vin, det skal man da prøve. Og ja, det er kun to stenkast fra Solvang, og så har I den første vingård og nogle smukke, smukke vinmarker. Mange steder der serverer de frokost, som kan nydes med smagsprøve på vingårdens egen produktion, så det er ikke helt tom mave, I går i gang med druerne på. Og i byen Santa Barbara, der er det sådan ren sydeuropæisk stil, der møder os med de her hvidskurede væge og lave huse. Det er lige nord for LA, og nu er vi altså helt nede ved havet. Det er et meget populært sted for beboere i Los Angeles at holde ferie, så I vil også møde nogle dejlige afslappede amerikanere og få nogle gode snakke med dem her. Her er vin, der er gode restauranter og en meget, meget smuk strand. Den kan I se her. Og ja, de der rå strander, de er helt væk nu, og nu er det bare lækker, lækker strand, der kalder. Og god mad. I ser her hovedgaden State Street i Santa Barbara. Der er gode restauranter og rig mulighed for at smage det lokale vin her. Og ja, så viser jeg lige sådan et helt specielt sted her. Jeg har ikke taget helt almindelige moteller og hoteller med i dag. Dem kender I nok godt og ved, hvordan sådan et ser ud. Men samtidig så er det sjovt med et lidt anderledes sted. Og det her, det er virkelig charme og ferie og en god bog. Og vi har altså de her inds fordelt over USA, og det er sådan nogle rigtig hjertevarme steder, som man altid husker som en del af rejsen. Jeg kan godt selv lide at tage et par stykker af de her steder med på en tur, og gerne til områder, hvor at jeg egentlig bare har tid til bare at nyde det. Og så andre steder, hvor jeg måske ikke rigtig er på hotellet alligevel, jamen så bor jeg på helt almindelige hoteller eller moteller. Og ja, var det ikke skønt lige at nyde roen og se sig selv sidde der på det her lille stille ind, fordi nu siger vi farvel til roen, og så siger vi hej til Los Angeles eller LA. Ikke just en lille by. Kan I huske, at vi snakkede om det der med, at bil det var unødvendigt i San Francisco? Det er den overhovedet ikke her. Nu er byen på størrelse med Sjælland, og der kan man bestemt vælge det sted, man gerne vil bo efter, hvad I rigtig gerne vil. Det kan være billigt at bo ved Disney, men så skal det være Disney, man kommer der efter, fordi der er ikke meget andet at lave i det område. Og det at køre ind, det tager tid. Selvom de gerne har 6 spor i hver retning, jamen, så er der som regel kø her. Alle kører til alt her. Man kan bo meget centralt ved Universal og Hollywood, og her kan man faktisk også gå lidt ud. Eller I kan bo ved at nyde strandene og strandlivet ved Santa Monica og Venice Beach. Men det kommer vi nærmere ind på. Vi starter med et godt udsyn over det hele her ved Griffith Observatory. Der kan man se fra, hvor stor byen virkelig er. Og har godt både at tage op både dag og aften. Og ja, turen herop, det er bare lettest i bilen. Hollywood-skiltet, det skal selvfølgelig også ses, om det er op i bakkerne i Hollywood Hills, eller nede fra Hollywood Boulevard, eller begge dele, det bestemmer I.
Men Hollywood er et rigtig godt sted at bo. Et af de steder, hvor man faktisk kan lade bilen stå for at komme ud og spise om aftenen osv. I kender alle sammen Hollywood Walk of Fame, den med alle stjernerne. Og ja, her kan man godt bruge lidt tid, hvis man lige skal finde sin favoritstjerne, fordi der er faktisk over 2.500 af dem nu. Og ja, når man nu har fundet de kendte stjerner, så skal deres huse der også besøges. Eller ja, så tæt på, som man nu kommer. De inviterer os nok ikke ligefrem ind på kaffe, men første gang jeg kørte her, der var det i vores egen lejebil. Og der havde vi købt et kort af en hjemløs. Han havde helt selv tegnet det, og det var en meget, meget sjov tanke. Men vi fik ikke så meget ud af det. Der vil jeg hellere anbefale en lille bustur rundt. Så er der også sådan lidt sjove historier med fra guiderne, og ja, de ved lige, hvem der bor bag hegnet. Og så får man faktisk oplevet ret så meget på kun et par timer. Det her hus, det er Osborne-huset. Der venter også en heldagsoplevelse her, lige tæt på Hollywood. Og ja, så skal det indre barn findes frem. En tur i Universal Studios, hvor der både er filmkulisser og rutsjebaner, der venter på jer. Her der er vi på stille og rolig køretur på Wisteria Lane fra Desperate Housewives. Og her der bliver det hele lidt mere skræmmende, når Walking Dead-zombierne de prøver på at komme ud. Universal de har virkelig noget for alle aldre. Det nyeste, der skal komme næste år, det er en Super Nintendo-verden, hvor Mario skulle blive superstjernen i det. Og ja, udover studietours, så er der også forlystelser som Simpson Ride og Harry Potter-eventyr herude. Hvis I nu gerne vil se den kendte sofa på Central Perk og hilse på Snor Snup eller Harry Potter, jamen så kan I også besøge Warner Brothers. Her er det rent besøg i studierne, og sådan en guided rundtur og steder, hvor man også får lov lidt på egen hånd. Et besøg her, det tager cirka 3 timer, og det er rigtig, rigtig godt at have sådan nogle oplevelser booket ind hjemmefra, så er I helt sikre på at have alt på plads, og ja, alt er godt, og I kommer det godt og sikkert ind i pakkerejsen også. Hvis I nu har de helt små med, eller jeres egen indre legebarn, jamen så kunne det være det Disney, der kalder på jer. Og Disney World, det ligger i Anaheim. Og hvis man gerne vil i Disney mange dage, så kan det bestemt være en fordel at bo her. Og hvis der nu virkelig, virkelig skal gang i adrenalinen, så er Six Flags sagen, hvor I finder nogle af verdens vildeste rutsjebaner. De siger selv, at de har den højeste, hurtigste og længste rutsjebane i verden, hvor man nærmest ligger ned og flyver igennem. Den kan jeg lige sige, den har jeg ikke prøvet. Og oven på det, jamen, så må vi hellere tage en tur til stranden, og dem er der mange af her. Et af de kendte strandsteder, det er Santa Monica, som er kendt for hyggelig strand og den her mole med det her lille tivoli på. Ja, rutsjebanerne, det er en helt anden størrelse her. Og et andet af de kendte strandområder er Venice Beach. De ligger ikke ret langt fra hinanden, men de er vidt forskellige. Og her er der virkelig, virkelig liv. Det her det er et morgenbillede, hvor der stadigvæk er stille herude. Men der er 3 km strandsti, hvor at, du egentlig skal passe lidt på folk på rulleskøjter, skateboards eller i nogle festlige outfits. Men I kan også selv hoppe i rulleskøjteren herude. Personligt så kan jeg sidde her på promenaden en hel dag og bare kigge på sjove mennesker. Det er sådan et lidt skørt sted, og I ser helt sikkert mindst en dommedagsmand med et skilt, hvor der står, verden går under. På strandpromenaden her, der finder I også Muscle Beach, hvor folk, der gerne vil ses, de tager det strammeste og mindste outfit på, og træner helt seriøst her samtidig med, at de viser alle musklerne frem. Det er absolut et sjovt stop, og ja, så kan man sådan spørge sig selv, hvordan ham helt ude til venstre, han passer ind her. Men ja, der er også en grund til, at det hedder Venice. Det er faktisk også hyggelige kanaler her,
Og man kan gå nogle dejlige afslappede ture rundt her. Og så bliver det tid til endnu en storby, men med et helt andet vibe. Det her det er en by, der er opvokset ved vandet, og her er det hele bare lidt mere afslappet. Med nogle fantastiske strande. Det er et sted, man kan virkelig mærke, at man er på ferie. Her er flot gåtur langs havnepromenaden. Der er græsplæner, hvor man bare kan slappe helt af. Flot havudsigt og rigtig mange hyggelige restauranter. Og så er San Diego altså en af de store flådebyer i USA. Så her kan man komme op på et transportskib, som er lavet til museum. Det hedder USS Midway, og der står rigtig mange militærfly heroppe. Og man får lov til at føle sig meget, meget lille på dækket af så stor en båd. Og ja, hvis I kigger godt på billedet, så kan I se, hvor mange fly og helikopter, der er her på. Det er ren Top Gun-følelse, det her. Og så er San Diego kendt for en kæmpe stor og imponerende zoologisk have med alt fra pandaer til svævebaner. Haven den er meget interaktiv, så man kan få lov til at komme tæt på dyrene flere steder her. Og så skal vi til at sige farvel til San Diego, men vi besøger lige mit absolutte yndlingskvarter her. Det er sådan et lille hjørne af Mexico, man får her. Jeg er selv helt vild med mexicansk mad og hele stemningen, og det får jeg altså her, fordi vi er helt nede ved grænsen til Mexico. Så dem, der arbejder her, det er tilflyttere fra Mexico. Og ja, hvem bliver ikke fristet og lidt sultne, når man ser sådan et farverigt billede som det her? Og så er det tid til at vinke farvel til kysten. Jeg tjekker lige, at alle er fint med. Det ser godt ud. Godt. Men vi skal til at drage ind i landet, hvor ørken og kaktusser og spøgelsesbyer og mange sjove stops, de venter på os. Og det her kort, det kommer til at køre os fra San Diego og så til Grand Canyon. Der er så meget, der skal opleves på den tur, så den skal ikke køres på en dag. Og ja, nu vi snakker kørsel, nu har jeg flere gange nævnt både autocamper og bil. Jeg har selv prøvet begge dele, og ja, der findes jo også motorcykel til dem, der gerne vil have vind i håret. Og når jeg snakker kører selv, jamen, så er der altså flere muligheder, og der skal I selvfølgelig vælge den, der passer allerbedst til jer. I skal huske, der er ikke freedom camping i USA. Man skal ind på en campingplads og overnatte. Men de har rigtig mange, rigtig gode campingpladser, og de er selv ret vilde med camping. Men om det er camping eller hotel, så vil jeg altså anbefale, at I har alt booket hjemmefra. Især hvis I har begrænset tid. Så skal der ikke bruges en masse tid af ferien på at finde overnatninger. Det har jeg selv prøvet at spille dage på. Det gider jeg bare ikke mere. Så har jeg i stedet for al tiden derovre til at bare opleve og holde ferie. Og vi starter inde i landet med kaktusser, og her kan man virkelig føle, at man er kommet væk fra kysten. Her der er vi ved Joshua Tree Nationalpark. Man kører ved den, og så tager man lidt små stops og nogle smukke, smukke billeder. Det er træer, der sjovt nok hedder Joshua Trees. Det er sådan en slags kaktustræ. Og jeg følte mig i hvert fald præcis som var jeg med i en western, da jeg var her. Og ja, nu vi snakker western, så skal en gammel mineby, der også besøges her, der er vi i Oakman. Her der går der vilde æsler rundt i gaderne, og ja, også gerne ind i butikkerne. Man holder faktisk lige uden for byen, og så går man ind her og besøger de her gamle saloons og små butikker osv. Og så skal der selvfølgelig køres tur på Route 66. Men ja, det er jo egentlig ikke en selvfølge, fordi hvis I bare spørger GPS'en, så er det ikke den vej, den vælger for jer. Men den skal der bare med. Det er jo nærmest essentielt i et USA roadtrip. Her der er jeg stoppet ved Hackman General Store, en meget gammel, men meget livlig benzinstation. Det var ikke den der bil, jeg kørte i. Den holder der fast, så der er mange, der har lige præcis det billede her. Butikken den er åben med en samling af cirka alt derinde i. Og ja, der skal der også besøges en ægte amerikansk diner. Det skal bare prøves.
Det hænger sammen med et roadtrip, og ja, I kan helt sikkert komme herind og bestille store tallerkener med pandekager i mange, mange lag og blive kaldt honey af servitrisen her. Og så har vi fyldt maven rigtig godt op, så nu er vi ankommet til et af de mest kendte steder i det vestlige USA, Grand Canyon. I får lidt billeder her, men I vil opleve, når I står der, at billeder de kan bare ikke beskrive det her sted. Der er virkelig mange flotte gåture herude. Og her, så må jeg jo indrømme, at det her det er nok en af de smukkeste solnedgange, jeg nogensinde har set. Og når vi snakker solnedgang, jamen så kan man jo bo helt inde ved kanten. Ret simpelt og uden alt for meget luksus i en lodge herinde. Her er fordelen helt åbenlyst. Grand Canyon lige uden for døren. Solnedgang, solopgang og nogle rigtig gode vandrestier. Man kan også bo lidt uden for parken og så køre ind, hvis man nu er der lige i højsæsonen og tænker, huha, ørkenvarmen og alt det her, så kunne det være rart at hoppe i en pool efter en lang vandredag herude. Jamen, så kan det helt klart være en fordel. Det her, det er en af mine yndlingsture herude. En helikoptertur indover. Så får man virkelig følelsen af, hvor stort det hele er. Og man får da også lidt kriller i maven i sådan en helikopter blandt de her kæmpe, kæmpe store klipper. Vi skal fortsætte her inde i det røde jord og de flotte klipper. Næste etape, den hedder fra Grand Canyon til Las Vegas. Der kører vi via Monument Valley, Page og Zion og Bryce nationalparker. Så der er masser af natur, der venter på os. Monument Valley er taget fra enhver cowboyfilm, I nogensinde har set. Så frem med Stetsonhatten og cowboystøvlerne, og så bare nyd det her barske landskab. Og ja, jeg kender ikke nogen, der har været her og ikke taget nærmest det samme billede som det her. Der er rigtig John Wayne stemning, og jeg har flere af mine venner, der har et billede som det her hængende derhjemme over sofaen. Og de siger altid, at hver gang de kigger på det, hver eneste dag, jamen, så sætter det bare gang i drømmene og kigge, og så er de klar til næste roadtrip. Og nu vi snakker om drømmesteder ved byen Page, der findes der to meget, meget smukke stops. Her der er vi ved Horseshoe Bend, hvor Coloradofloden den kommer ind og slår sådan en rigtig flot halvcirkel. Det her sted det opleves oppefra, og det er ret let at besøge. Og nærmest på den anden side af vejen, der finder vi Antelope Canyon. Her får man den absolut bedste oplevelse midt på dagen, hvor solen den står højt og giver det her virkelig specielle lys. Men det er flot lige meget, hvornår man besøger det, vil jeg sige. Det ligger på indianerreservatområdet. Derfor så er det ikke med i et nationalparkpas. Og man skal have booket en tur i god tid, for det er populært herude. Det bedste det er, at vi gør det samtidig med, at vi booker rejsen for at få det sikret, så I ikke skal stå skuffet der og ikke få den her oplevelse med. Det er nogle rigtig små ture med guide. Og ja, hvis I ser billedet som det her, så der er bare så smukt herude. Der er flere forskellige canyons, både oppe og nede, og nogle er med trapper og stiger, og nogle der går det faktisk helt lige ud hele vejen. For et par år siden, der blev der åbnet endnu en for offentligheden. Den hedder Canyon X. Den åbnede simpelthen, fordi der var meget, meget pres på de andre. Så når man er ved den, så er det lidt mindre mennesker, der besøger det. Men ja, der kan vi snakke om, hvilken I skal opleve, når vi snakker om netop jeres tur. Og jeg har lært jer lidt at kende. Vi stopper en tur ved Bryce Canyon, som både er smuk set op fra, og også nede i kløfterne her. Hvis man går ned her, så føler man sig meget, meget lille, fordi de er vanvittigt høje, de her klipper. Og så ændrer den sig rigtig meget efter lyset, så samtidig så kan man også besøge den flere gange på en dag. Farverne de varierer virkelig meget, og ja, wow, nogle solnedgange man får fra kanten her. Og næsten ved siden af, der ligger Zion Nationalpark. Og selvom de ligger så tæt, jamen så er den virkelig anderledes end Bryce. Her, der er det ned i dybet og langt ind blandt klipperne.
Kløften den bliver tættere og tættere, des længere man kommer ind. Og hvis I vil helt ind til bunden, så skal man altså ud og gå i vand og få våde fødder. Men ja, man føler i hvert fald også, at man er på eventyr herinde. Og husk, I skal tilbage igen. Jeg plejer at anbefale, at man kun bor et sted til begge parker. Så har man en base, og man skal ikke pakke ud og ind. Men samtidig med, så siger jeg, brug gerne to og endnu hellere tre nætter her. Og ja, her er der virkelig, virkelig mulighed for at opleve et af de her helt specielle steder, sådan en rigtig unik overnatning. Det her, det er Zion Mountain Ranch. Det er en fungerende, arbejdende ranch med bøfler på marken, og hytterne, de er virkelig, virkelig charmerende, og så er det da fantastisk at sidde og kigge ud over det landskab her. Eller man kan bo i telt. Den her mulighed, den har vi flere steder i USA, og jeg, I skal ikke ud selv og slå teltet op. Det her, det er glamping med rigtig seng og toilet, og nogle af dem, de har endda kig til nattehimlen, så man kan ligge i sengen og se på stjerner. Og ja, prøv at se en udsigt og vågne op til hver morgen her. Og nu skal vi til noget helt, helt andet. Vi skal til en by med liv i. Mange tror, at man skal spille på casinoer for at besøge Las Vegas. Men langt de fleste, der kommer her, de kigger faktisk bare, og så oplever de den her skøre by. Her er rigeligt at lave, selvom man overhovedet ikke skulle have en gambler gemt i maven. Man kan ikke kede sig i Vegas, jeg lover. Bare det at gå en tur her om aftenen, alle de her sjove mennesker på gaderne. Der er springvand, der er musik, og der er masser og masser af lys. Og måske skal I ind og se et af alle de her mange shows herinde. Jeg har for eksempel været inde og se David Copperfield trylle, præcis som i gamle dage her. Og hele verden er nærmest at finde i Las Vegas. Alle hotellerne på The Strip er kæmpestore, og de har hver deres tema, og nogle af dem skal selvfølgelig besøges. Og det skal der altså afsættes tid til. Og ja, hvor ofte sejler I gondol på et hotel? Himlen her, den er malet på, men restauranter og butikker, de er ægte, og der er masser af dem langs alle kanalerne. Der er en hel by herinde. Ja, en hel mini Venedig. Det gamle Las Vegas, det er bestemt også et besøg værd. Der er der sådan rigtig 70'er stemning og shows i loftet på den her overdækkede gågade. Og Chippendales mænd går rundt og deler kuponer ud til jer på gaden osv. Her er meget at opleve i Las Vegas. Og I kan også tage på shopping i to kæmpe outletbyer, der ligger en i hver ende af The Strip. Og så synes jeg jo, at det var vildt sjovt at se speedbryllupper. Ved det her, som der lige er et billede af her, jamen der stod de jo ikke engang ud af bilen. Det var simpelthen et drive-thru bryllup. Og der må man jo sige, only in America, only in Las Vegas. Så ja, overvej virkelig at tage en ekstra nat her. Det hele, det er lidt fake, men det er på sådan en sjov måde, der kun kan opleves her. Der findes ikke noget i nærheden ellers. Og I er på ferie. I har lige kørt rundt i ørkenen i mange dage. Her er der nogle kæmpe store poolområder, og hotellerne er ofte til ret gode priser. Hvis ikke lige der er noget konference eller noget i byen, så er det slet ikke så galt, som at det ser ud, fordi at der er luksushoteller her. Hvis I nu har børn med, så kan I også overveje at bo på et af de hoteller, der er bygget som et eventyrslot eller en forlystelsespark med rutsjebaner igennem hele hotelområdet. Og ja, det er da ikke kun for børn, det har jeg da også selv gjort. Og nu har vi slappet lidt af, og så er vi klar til sidste etape. Vi tager fra Las Vegas, og så tager vi tilbage til San Francisco. Og undervejs, der stopper vi blandt andet på det varmeste sted i USA. Og derefter, så tager vi til en meget, meget frodig nationalpark. Og ja, til slut, så skal vi selvfølgelig have en tår vin, før vi skal til at rejse hjem. Men ja, endnu varmere end hvad vi kom fra, det er der her i Great Basin-området. Og på vej ned her, der er vi på vej ned til omkring en 47 graders varme i juli måned. Så sådan et billede der, det er bare en helt almindelig dag i Death Valley. Og vil I prøve at bo herinde? Jamen, så finder vi et hotel til jer.
hvor der er pool på, så I lige kan tage en dukkert. Og her, der ser I en sø i varmen. Vi er ved Badwater Basin, som er en sø, der ligger 86 meter under havets overflade. Og så tænker I, så er hun lige sø, man har jo ingen vand. Det er simpelthen en sø, det her saltindholdet er så højt, at vandet ikke rigtig kan ses. Men det er ikke sne, det hvide her. Der ligger et kæmpe lag salt ovenpå. Det er så specielle landskaber herude, som man ikke finder mange steder i verden. Så for mig så tænker jeg altid, at det er som at tage en månevandring. Ikke at jeg prøvede det. Og ja, fra det der golde, ufragtbare landskab, jamen, så tager vi lige til nogle rigtig høje og frodige træer. Her er vi i Sequoia Nationalpark, hvor man virkelig kan føle sig lille. De har faktisk det største træ i verden. Det siger de da i hvert fald. Og vi er jo i USA, hvor at det er godt at være størst og bedst. Så det har selvfølgelig også fået sig et navn af militær rang. Det hedder General Sherman. De her redwoodstræer kan man opleve flere forskellige steder i det vestlige USA. Men er det det absolut højeste, der kalder på jer, så er det her. Og så drager vi lidt nordpå til den mest populære nationalpark i USA. De har en 4-5 millioner besøgende per år. Og så tænker man, så kan man jo ikke se andet end mennesker her. Men parken er enorm. Her er der bjerge, der er vandfald, der er frodige dale, der er sequoia-træer, og så er det bare helt fantastisk her. Det er faktisk muligt at lege cykler her, så man kan komme lidt længere rundt, men ellers så er det bare på med vandrestøvlerne og så ud på eventyr. Eller I kan hoppe med på en raftingtur ned af Merced River. Der er mange forskellige levels, og I får masser af adrenalin at føle, og farten kan komme rigtig højt op. Så det er en anden måde at tage eventyret på. Her er rigtig rigt dyreliv. Parken ligger højt, så der er meget frodigt her. Og ja, vi er faktisk i bjørneområdet nu, så sådan en kan I altså også komme til at møde her i området. Og så er der vandfald. Masser og masser af vandfald. Her der er vi ved Vernon Falls, som nok er det mest populære af dem alle. Og gåturen herop, den er virkelig flot. Og så var det bare rigtig, rigtig dejligt at gå op ad de her stentrapper, og så vandstøvet, det køle bare ind lige så dejligt ned, når solen skinner på sådan en varm dag her. Man skal have overnatninger herude. Minimum to, så har man en hel dag til at opleve. Og ja, der er mange forskellige overnatningsformer herude. Der er alt fra teltlejre til skønne lodges. Og ja, nu vi er her, så kan vi også lige så godt lige snakke om det nye tiltag, der er kommet i nogle USA nationalparker. Man skal ind og reservere plads for at få lov at besøge nogle af dem. Og på den her tur, der er det Yosemite. Og de gør det simpelthen for at beskytte flora og fauna, så det er jo en god ting. Og det er noget, som kun koster et par dollars, så det er ikke dyrt for pengepungen, men det er vigtigt at få det gjort, så man får lov til at komme ind i nationalparken, når nu man er taget hertil. Og efter alt det her natur, jamen, så trænger vi da til et lille glas vin, og der er nogle verdenskendte vinområder her på vej tilbage til San Francisco. Vi er kørt igennem Napa og Sonoma-området, og I får lov til at slutte turen af med drømmen om at sidde lige her på terrassen på det her lille ind med et glas vin i hånden og bare omgivet af vinmarker og ro. Her har I ruten, vi har været på, og vi har altså kørt langt over 3.500 km. Heldigvis har vi taget god tid og oplevet en masse forskellige. Og husk, der må ikke være stress på. Der skal være plads til at nyde jeres oplevelser. Det her det er jeres ferie, vi snakker om. I er taget på eventyr i USA i nogle forunderlige landskaber. Og sådan en eventyr, det skal I altså kunne huske altid. Og I må egentlig være rigtig godt fyldt op i hovedet nu, fordi vi har oplevet ret meget forskelligt. Vi har været på klippekanter og vilde floder, store byer. Vi har været ved flotte vandfald og på nogle dejlige strande. Vi har gået på mange vandrestier og masser af ørkenomgivelser og kaktusser.
Vi har været på besøg ved de kendte, og vi har været i filmstudier. Vi har sovet på inns og i telte, på hoteller og i nogle skønne auscampers. Og så har vi haft adrenalinen lidt i gang, både i møde med vilde dyr, og i højderne i helikopter, og på rutsjebaneture og rafting på floder. Husk nu, det her, det var inspiration. Vi planlægger jeres rejse præcis, som I kan lide det. Det sidste, jeg vil sige her, det er bare at minde jer på. Pakkerejse, det er guld, og vi passer godt på jer. Og så en lille bøn til jer. I skal have lidt tålmodighed med os lige nu, fordi alle vil gerne ud og rejse. Og ja, der under corona mister vi jo selvfølgelig en del kollegaer, og vi ansætter i virkelig al hast og så videre, men der er lidt ventetid på tilbud lige nu. Og så bliver det jeres tur. Har I spørgsmål til mig? I må gerne spørge nu. I må også ringe til mig. Mit nummer, det står her på skærmen. Husk, at det, I har fået her, det er en lækker smagsprøve. USA kan bestemt meget mere end det. Og husk, kodeordet for minus bekymringer, det er pakkerejse. Jeg sender jer en mail i morgen, hvor at mine kontaktoplysninger de også står. Så hvis I vil have en snak om det, jamen, så ringer I bare. Og ja, jeg tager også selv ud at rejse lidt her i slutningen af måneden. Så hvis det nu er noget, der haster, jamen, så tager I bare fat i mine søde kollegaer. Og ellers så er jeg tilbage i slut november og klar til at hjælpe jer med at planlægge en masse drømmerejser. Og det glæder jeg mig til. Jeg glæder mig til at høre, hvad det er, der gør lige præcis jeres rejse rigtig perfekt og helt specielt, og så jeg glæder mig til at hjælpe jer med at sætte den sammen. Og så er det jeres tur. Hvis man tager hele turen her, så er det cirka 26 nætter. Og som jeg lige sagde helt starten, så har jeg lavet den som en rundtur her. Men det behøves man ikke. Man kan også starte et sted og slutte et andet, og det er der, hvor at når vi snakker sammen, og jeg kan høre præcis, hvad I kan lide og så videre, jamen så laver jeg det til jeres tur på det. Og det er jo ikke alle, der vil have alt med på turen her. Så ja, når vi snakker, så finder vi ud af, hvor meget tid I skal have til det. Men har man 26 nætter og gerne vil det hele her, så er der også tid til at opleve. Så er der en, der spørger, hvad sådan en rejse cirka koster. Der er I så forskellige, og rejserne er så forskellige, at det er noget, vi tager, når I ringer til os. Fordi at, selvfølgelig vil man gerne have regnet ud med budget, og hvad skal man regne med på sådan en tur. Men der er virkelig stor forskel på, om man vil i autocamper, om man vil bo på 5-stjernede hoteller, om man vil blande det hele lidt, og hvor lang tid man har, og alt sådan noget der. Så det tager vi bare helt individuelt med jer, når I er klar til at snakke om det. Jeg kan se, der er et par stykker, der er ved at skrive lidt her. Antelope Canyon, om man skal tage op eller lower, og hvad for selskab man skal bestille igennem. Jamen, vi kan jo sagtens bestille turen til jer, og det kan vi jo gøre lige så snart de begynder at åbne op for det. Om det er op eller lower, om det er X, der skal med, det finder vi ud af, når vi snakker sammen om det. Jeg kan sige, at den store forskel, det er, at hvis man skal på lower, så er der altså sådan lidt stiger og sådan noget, der skal klatres ned af. Så det kommer også an på, hvor godt man er gående, og hvad man har lyst til, om man skal ud og klatre, eller om man hellere vil gå meget mere lige igennem det hele. Så de er alle sammen fantastiske. Helt vildt. De skal bare bestilles i god tid. Og ja, Jens, jeg sidder i Aalborg. Vi har selvfølgelig rejsespecialister flere steder i landet, men lige præcis min adresse er i Aalborg. Og Erik, kan du spørge om, hvor lang tid at man skal begynde at planlægge turen, hvor lang tid i forvejen man skal gøre det? Altså, vi plejer at sige, at vil man være absolut nogle af de første, så flybilletter, det kan man få fra 11 måneder før, at man skal hjem fra rejsen. De bliver først udgivet der. Så der kan man jo godt begynde, og man kan jo godt begynde at drømme lidt om det hele, og få idéer, som I gør her ved at sidde og se sådan et foredrag som det her for eksempel.
og finde ud af, hvad der lige præcis gør jeg glad, og snakke lidt med mig om det og så videre. Så der er ingen tvivl om, at her om et par måneder, så begynder mange at planlægge deres tur til sommer. Tak for alle de søde ord, der kommer her også. Det er jeg glad for at høre. Det er dejligt, at det har været god inspiration i hvert fald. Outlets, hvilke er billige og billigst og bedst? Ja, det svinger jo lidt, fordi at samtidig så har de jo sådan nogle special promotions, hvor at de bliver rigtig gode og billige. Og USA er jo blevet dyrere, og jeg har hørt mange sige, at outlets ikke er helt så billigt, som det var før i tiden, men samtidig så kan man altså godt være heldig at rende ind i, at de har nogle gode tilbud. Jeg synes, at dem i Las Vegas er rigtig, rigtig gode, og så synes jeg, at lige ved Santa Barbara, der ligger der også et kæmpe outlet med rigtig meget godt, og man skal altså sætte tid af til det. Det er ikke bare lige sådan, at jeg smutter lige derover af skat. Så om du spørger, om det er muligt at tage en tur på tværs af USA, det kan man bestemt også gøre. Det er jo så ikke lige den her tur nok, men det kommer an på, hvor lang tid man har, og om hvad for nogle oplevelser, der virkelig trækker for jer. Så det er bare at ringe og snakke med os om det, eller skrive til os. Hvis man gerne vil se de her Joshua Trees, der er en, der spørger, om det er nødvendigt at tage til Joshua Tree Nationalpark. Der er mange, som ikke ser den, men ser mange kaktusser rundt omkring. Men hvis det lige er præcis de her Joshua Trees, så skal den med. Men det er ikke et sted, hvor man behøves at overnatte. Til gengæld, så skal du, når man kører fra Los Angeles til Grand Canyon, man skal overnatte nogle steder på vej ind. Jeg synes virkelig, det er synd at lade være. Og så ud over det, så skal man huske på, at hvis man lige tager den på kortet, så siger den så mange timer. Men det at køre ud af Los Angeles kan tage lang tid, netop fordi, at der er ofte kø. Udflugt til Alcatraz på egen hånd eller en arrangeret tur, jamen det er jo, det er jo lidt op til jer, hvad I helst vil. På egen hånd, så, så er det en sejltur rundt omkring for at komme derud. Og ellers så er det jo guided ture derinde, og der er der et selskab, der hedder Alcatraz Cruises, som laver absolut de bedste ture derinde. Så dem vil jeg helt klart anbefale. Og Alcatraz kan også opleves f.eks. om aftenen, så hvis man gerne vil have lidt mere sådan en ja, lidt gyserfølelse derude, og lidt mere spooky følelse derude, så kan sådan en aftentur også være rigtig fed. Så der er en, der spørger, hvor lang tid man skal bruge på at køre på tværs af USA. Det er så forskelligt, fordi på tværs af USA kan betyde rigtig, rigtig mange forskellige ting. Så det er lidt med, hvad oplevelser I skal have med, så der er det også bare kontakter, så kan vi snakke det igennem, og snakke en mulig rute igennem, og så videre. Og ja, så tusind tak. Der er virkelig mange, der skriver rigtig søde ord her. Det er jeg bare glad for at høre. Og også folk, der fortæller om nogle tidligere ture, de har været på. Det er jo bare dejligt, det har været godt. Så er der en, der spørger, hvilken tid på året, der er bedst at tage den her tur på. Altså, ved San Francisco og op i det nordlige, jamen, der kan der jo godt blive lidt koldt, hvis man kommer helt uden for sæsonen. Men fra maj og frem til september og oktober er det en fin, fin tur at tage. Og der kan selvfølgelig være nogle veje, der er for eksempel et bjergpas, der hedder Tioga-passet. Det er kun åbent et par måneder om året, men så kan man jo heldigvis køre udenom og køre en anden vej. Så er der et, der spørger om, hvad der fungerer bedst, om det er møde fysisk eller telefon. Vi har jo haft langt flere møder på både telefon og på Teams, så online og så videre nu, end hvad vi havde før corona, og det kører i hvert fald rigtig, rigtig godt, men man er også altid velkommen til at booke et møde inden ved os, og jeg synes begge dele, det er rigtig, rigtig godt. Lige meget hvad, skal vi nok snakke så meget, at vi kommer til at lære jer lidt at kende, så vi ved, hvad der gør jeres rejse helt perfekt i hvert fald. Susanne, du spørger, om jeg har kendskab til helikopterture til rimelig penge.
Der er rimelig penge, det er jo mit begreb, men udvikling kan jeg, så plejer det altså at koste tæt på 2.000 kroner at komme på en helikoptertur. Det skal man regne med, at det ligger deromkring. Ja, per person. Lige præcis. Men vi slår det op, når I ved, hvad datoer det er, I vil afsted, så kan vi slå op og se, sådan cirka, hvad det koster, og så videre og snakke mere om det der. Og der er også nogen, der vælger at tage helikoptertur fra Las Vegas og så ind over Grand Canyon. Det er især folk, som ikke kører til Grand Canyon, men kun har Las Vegas i det område som stoppet. Men så skal man altså også regne med, at så er det længere ture, og derfor så koster de altså også mere. Jeg vil igen sige tusind, tusind tak for alle de søde ord, I skriver her til mig. Det er kun dejligt at høre, at I er blevet inspireret. Og ja, det håber jeg får lov til meget, meget mere. Så det er bare at tage fat i mig. Og så vil jeg også sige tusind, tusind tak for i dag. Har I flere spørgsmål, jamen, så skriv eller ring til mig, så tager vi dem der. Men ellers tusind tak for i dag. Tak fordi I lyttede med. Og have en rigtig dejlig aften med masser af rejsedrømme sikkert nu. Tusind tak.